vi til at smage whisky igen, Henrik Brandt. Ja, og det er jo lidt specielt i dag. Eller rykker ud af hulen. Ja, ud af hulen. Ja. Vil du lige sige, hvor vi er henne? Vi er hos Copenhagen Distillery. Ja. Og vil du fortælle, hvorfor? Jamen, det er simpelthen, der er lancering af det danske whisky-manifest i dag. Og det er jo tilfældigvis hos Copenhagen Distillery. Så det har jo været undervejs et stykke tid, men nu er der altså et officielt dansk whisky-manifest, som er underskrevet af, var det 9 destillerier i starten? 12, ud af de, ja, 12, ja, der er 12, der slutter sig til. Ja, og jeg tror, de 9 var her. Og ministeren kom forbi. Så det var noget af et arrangement. Kastet glans over det hele. Kastet glans over det hele, ja. Og så har de jo selvfølgelig, kan man sige, lavet en whisky til dagen. Den skal ligge på fad et års tid endnu. Så vil den komme til salg. Vi kender ikke prisen. Det skal være sådan lidt promovering og jeg ved ikke, om der er noget charity i det eller noget andet. De har jo... Altså et eller andet sted, så var der jo noget, jeg vil ikke sige, altså blasfemi over det her. Fordi den ceremoni, vi overværede, det er jo en tønde, Ja. hvor de alle sammen tager en af deres flasker og hælder sammen. Ja. Kan man det? Ja, det er jo måske lidt blasfemi, men jeg synes egentlig, det er en meget sjov gimmick. Og det er jo den her ene tønde, og som jeg har forstået, er det udelukkende single malts. Det tror jeg, vi fik at vide fra de her distillerier, som bliver hældt sammen, og jeg går ud fra, at den bliver fyldt op til toppen, går jeg ud fra, så bliver den jo flyttet over til Thy Destilleri, hvor den kommer til at ligge et års tid. Yes. Den ligger på en gammel Knaplund-fad. Så det er et brugt fad fra Knaplund Destilleri, det er jo lidt sjovt. Og så bourbon-fad, jeg har et gammelt bourbon-fad selvfølgelig, yes. Close to my heart. Ja. Og så er det jo spændende at se, altså, og det vi skal prøve i dag, Henrik, det er jo det sammenblandingen af whiskyen, inden de kommer ind i det her fad. Så vi får jo lov til først at prøve det, inden det kommer på det her fad. Vi så de på skift var op og hælde en hel flaske ned i det her. Den bliver så, som du sagde, også fyldt op. Men vi har fået en flaske. Ja. Den står foran dig. Ja, ikke alene har vi fået en flaske, til har vi fået en stor flaske. Ja. Altså, det er en stor firkantet en, og jeg vil mene, at altså, den rummer hvad? 3 liter? Måske 2,5? 3? Ja, det kunne jo være en af de der standardstørrelser, som er 1,75 til sådan en halv gallon. Det kunne jo være en mulighed. Jeg ved det ikke. Okay. Men det er uden markaler eller noget noget som helst? Uden markaler eller noget som helst. Det er en meget stor og firkantet flaske. Kan du håndtere den? Skal jeg gøre det? Skal jeg hælde lidt op til os? Ja. Så skal jeg se, om jeg kan... Altså, alene proppen er oversize. Ja. Jesus Christ. Nå, jeg rejser mig lige i stolen her og hælder op til os, Henrik. Og så må jeg gøre det. Ja, det kræver da i hvert fald begge hænder at håndtere den der flaske. Den siger kluk, kluk, kluk. Du siger bare som om, den siger klart i hvert fald lidt at gå i gang med. Ja, du får lige en glas her. Skal vi give den karakter? Det bør vi jo. Det bør vi jo. Altså selvom det her ikke bliver det endelige produkt, for det er jo først om et år, det endelige produkt kommer ud, så synes jeg lige, at vi skal give den karakter. Ja. Ja, og vi kan jo starte med lige at kigge på farven. Den er meget lys. Meget lys, vil jeg sige. Så mit gæt er, at alle de her single malts, der har ligget til grund for det her blend, har været på brugte fade, og formodentlig er whiskyen sådan relativt ung. Altså vi taler de der 3-5 år, ikke? Ja. Fordi alle de whiskyer, som jeg synes, vi har smagt, synes jeg ikke, jeg kan minde, så jeg har set en, der er så lys. Gul i den. Altså, vi er jo nærmest over i noget Chardonnay-farve. Ja, altså hvis du sagde, at det var et lille glas Chardonnay, så vil jeg sige, ja, det passer meget godt. Ja. Så har folk måske en idé om, hvad vi taler om her. Ja. Så duften. Så dufter vi lige på den. Ja. Okay. Ved vi, er alle de her whiskyer, er det fadstyrke, der er blandet? De er jo sådan lidt, de er lidt tætte omkring med detaljer omkring det her. Det kan være, det kommer ud om et år. Ja. Men det er klart, når den her tønde så er færdig, gætter jeg på, at den bliver vandet ned til noget 43-45 et eller andet. Det må vi jo se. Ja. Jeg tror, at det er enten sådan fadstyrke, eller i hvert fald en 45-50 plus procenter, der er de her. Altså, duften er til fadstyrke. Ja. Du har ikke smagt på den endnu. Nej. Men det er jo klart, når vi skal dufte og smage den, og det vi dufter og smager her, vil jo ikke være det, som andre vil kunne opleve, hvis de køber eller smager den om et år.
Og derfor kunne det jo være sjovt, Henrik, hvis vi lige kan få lov til at smage en sample om et år. Nemlig. Og så måske lige kigge på, har den udviklet sig? Det har den selvfølgelig, men det kunne være sjovt. Ja. Så skal vi prøve lige at give den en lille prøve her. Cheers. Jeg er ikke færdig med duften endnu. Ja. Nej, det kom vi også lidt hurtigt igennem. Ja. Altså, jeg synes, meget klassisk single malt, meget lidt røg for mig i duften i øvrigt. Jeg mærker intet røg i duften overhovedet. Og rigtig god sødme på den gode måde. Det synes, den fungerer godt. Det jeg kunne aflure, så der ikke sherry i den her. Det kan godt være, der kom en enkelt sherryflaske i den. Det ved vi ikke rigtigt, men det er heller ikke det, der dominerer den. Nej, og jeg synes heller ikke, farven peger på, at den er sherryfad lavet. Jeg tror... Eller cognac eller noget. Jeg tror, de har taget deres populære standard whiskyer, og de har ikke taget nogle eksperimenterende nogen. Nej, men det kan være, det kommer frem, når produktet bliver kommercielt tilgængeligt. Så jeg synes, at duften er mere end godkendt for mig. Ja, også fordi duften er meget... Den er sådan stærk. Den er meget enkel i sin duft. Præcis. Nå, nu 20-startede jeg jo lidt med smagen, men det kan være, du også... Jeg er med dig. Ja, sådan. Ja. Altså, den her er jo ikke 40% ABV. Det er vi enige om, ikke også? Jeg synes, rigtig god mundfylde. Det er en... Jamen, jeg kan så sige med det samme. Det er en dejlig whisky. Jamen, den kravler rundt i munden og siger, hvor har jeg ikke været? Ja. Og nu kan man selvfølgelig ikke se det på vores podcast her, men gardinerne i glasset her er virkelig flotte. I hvert fald i mit glas her. Og dejlig varme, der kommer nu. Ja, og eftersmagen, den bliver bare ved. Ja. Okay, det store trick, det store spørgsmål, som de også, tror jeg, rejste ud, kan man genkende nogle whiskyer i den her? Det kan godt blive lidt svært, fordi et par af dem, der deltager, har vi aldrig smagt eller testet Ærø whisky for at nævne en enkelt, ikke? Ja. Så den kender vi jo ikke. Men vil man kunne genkende en stavning eller en ty eller en... Mit umiddelbart gæt vil være, det kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Ikke når der er så mange... var det 9 eller 12, der kom i? Det var i hvert fald 9, ikke? Ja. Forskellige single malts, det tror jeg. Og så får den ovenikøbet et års ekstra fadlæring. Det vil sige, det vil være uigenkendeligt. Så... Men jeg er helt oppe at køre over kvaliteten af det her. Wow. Du tror, det vil være uigenkendelig om et år? Nej, jeg tænker, altså, hvis det var, at man kunne smage en lille smule af de enkelte produkter nu, så vil det, og det kan jeg altså ikke, og det tror jeg ingen, der kan, så vil det i hvert fald helt sikkert være væk efter et års tid i et fad, ikke? Ja. Så, men nu er det jo ikke et produkt, man kan få. Skal vi rate den alligevel, Henrik? Det har vi jo ikke engang snakket om. Giver det mening? Jeg startede med at spørge dig, det mente du, vi skulle, så vi kommer nok ikke udenom. Nej, jeg synes jo, smagen stadigvæk, altså der er den her bourbon smag, den her rene egetræs styrke, over den der lidt brutale noget, men på sin egen charmerende måde, som ligger rigtig godt i munden, og som jo brænder igennem, og den holder sin formentlig 60%. Ja, præcis. Det tror jeg også, den er omkring 60%. I hvert fald de høje 50'ere. Ja. Vil du, som den er her, vil du vande den ned? Nej, det tror jeg ikke. Nu skal det også sige, nu kommer jeg oprindeligt fra min whiskybaggrund, er jo bourbon og rye og så videre, hvor startniveauet er lidt højere. Forstået? At 55% er jo meget normalt. I amerikansk whisky, hvor det er mere normalt med, jeg skal sige 40-45% i hvert fald, når man starter på dansk og irsk og skotsk whisky osv. Så jeg er vant til at drikke whisky ved en god styrke. Men vi kunne jo prøve en lille smule vand. Skal vi være frække og prøve det? Vil du have en lille smule vand i? Lad os bare prøve. Ja. Mit umiddelbare bud er, at det tror jeg ikke er godt for den. Tak. Ja. Vand kan sagtens åbne en whisky, både duftmæssigt, aromamæssigt, smagsmæssigt, men den første indtryk var lige, den var relativt komplet. Men det der med at komme vand i whiskyen, i hvert fald et par dråber af whiskyen, det er jo primært for at få ændret duftindtrykket. Ja. Altså man ændrer jo ikke smagen som sådan, men duftindtrykket er jo meget vigtigt. Og duftindtrykket, det falder væk her med lidt vand. Ja. Det forsvinder næsten. Ja. Yes. Jeg prøver lige smagen.
Altså smagen forsvinder fuldstændig. Ja, jeg holder fast. Den skal ikke vandes ned, den her. Det vil gøre den til en almindelig hyggewhisky. Ja, præcis. Hvis man gør det. Jeg må indrømme, jeg er meget imponeret over det her blend. Det sidder faktisk i skabet. På trods af, at det er lidt blasfemisk. Det er blasfemisk, og tænk, at man bare tager sådan en 7-9 standardprodukter og hælder sammen, og så kommer det her ud. Det er imponeret over. Som hver især af de her standardprodukter er lagt så meget energi og kærlighed og passion og for lige at rette de sidste gram til, ikke? Som ministeren sagde, som alle talerne sagde, ikke? Og så har vi bare hældt det hele sammen i en stor tønde. Ja, præcis. Så det sidste, jeg lige vil sige, inden nu skal vi jo så rate den. Ja. Det kommer vi ikke udenom. Jeg vil bare sige, det er sjovt, nu har vi været til den her lancering af det danske whisky-manifest. Jeg sad og funderede over en ting, fordi det er et meget, meget bredt manifest. Det kan nærmest ikke være bredere. Der var ingen overraskelser. Nej, der var ingen overraskelser. For eksempel, det skal være lagret på træ, og alle træsorter er ok. Ja. Okay. Det må være alle kornsorter, det er også ok. Det må være maltet og ikke maltet, osv. Alle destillationsformer. Alle destillationsformer er ok. Og det er klart, altså nu fik vi ikke lejlighed til at stille spørgsmål, fordi så kom ministeren jo, men det kunne være sjovt at have siddet inde i den gruppe, der har vurderet det, fordi jeg kan godt forstå, hvide rammer giver mulighed for innovation. Det gør det, så kan man eksperimentere. Men det der med, nu er vi jo her med distinctively Danish, nu er vi her på Copenhagen Distillery, det bliver sværere ud fra det manifest, som der er defineret lige nu, at fortælle med det manifest, hvad er dansk whisky, synes jeg. Det er den ene ting. Den anden ting er, at jeg tror, at tyskerne vi kunne skrive under på det samme fransk, men altså alle vi kunne skrive under på sådan et manifest her, ikke? Ja. Så det er jo sjovt at se, om det er jo spændende at se, om der kommer... Ja, japanerne, for at sige, de har også lavet deres eget manifest. Fuldstændig. Den skal have ligget 3 år i Japan. Altså, de må ikke føre tønderne ud. Og lad os sige, at alt det her. Hvis vi et eller andet destilleri siger, at vi lægger tønderne i en eller anden gravhøj eller sådan noget i Sverige, det må du så ikke. Nej, det må man heller ikke. Men... Ja, og derfor bliver det jo spændende at se, om der for det her initiativ kommer mindre initiativer, såsom Danish Single Malt, for eksempel. Det kunne være interessant at se, om de går den vej. Det må vi høre dem ad ved lejlighed. Nå. Jeg sad med en anden tanke. Ja. Vi har jo på et tidspunkt testet færøsk whisky, og der er færøsk distilleri på vej. Yes, det kan jeg godt de er ligesom uden for selskabet her, og de ligger lige midt imellem Skotland og Danmark, og kan ikke rigtig være med nogen steder. Stakkels færinger. Ja, trist. Trist. Men altså, der er jo ikke nogen enforcement i det her manifest andet af, jeg går ud fra, at man må ikke bruge logoet med mindre, man overholder. Der er jo kommet sådan et dansk whisky-manifest logo. Ja. Authentic Danish Whisky, var det der stod? Tror jeg. Ja. Og det må man kun bruge, hvis man overholder manifestet. Det synes jeg er fair. Det er jo fair. De er glade med det. Ja. Jeg er forbi 90, det kan jeg godt sige med det samme. Jeg spekulerer på, om jeg skulle reservere 90'erne til, når den udkommer, og så give den 89. Jeg er altså 90 eller 91, Henrik. Så ender vi på en 90. Skal vi sige 90? Ja. Men jeg vil jo gerne sige, at også selvfølgelig med pil opad, fordi altså jeg er spændt på, når den her udkommer. Ja. Når den udkommer, bliver det sådan once in a lifetime. Ja, præcis. Det er ikke en... Det bliver jo ikke en, de har tænkt sig at være Nej. Og som jeg kunne forstå, så alt overskud, nu fik jeg lige detaljen, alt overskud fra salget, hvordan man så indregner det ud, går ind til at understøtte det her Authentic Danish Whisky-initiativ. Jeg går ud fra markedsføring og så videre. Det må være det jo. Ja. Så. Og en sjov ting mere. Ja. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til det. Ministeren er jo turismeminister. Ja. Og han ville jo gerne have, at turister kom uden for højsæsonen, og også kom uden for storbyerne. Ja, præcis. Og der må vi jo erkende, de fleste... vi sidder på Copenhagen Distillery, men de fleste distillerier, de ligger i byer med måske mindre end 200 indbyggere, eller uden for de her byer, ikke? Ja, præcis. Så hvis ministeren har ret, og der kommer turister til for at smage dansk whisky, så får oplandet virkelig glæde af det her. Ja, lige præcis. Så derfor er andre årsager, så det er et rigtig godt initiativ. Det er det, det er. Ja. Super. Og vi ender på 90. Det gør vi, Henrik. Skål. Skål. Du har lyttet til podcasten Whisky Insider. Musikken, du har hørt, er komponeret og indspillet af Jason Schuster.
Jeg hedder Henrik Denta, og jeg håber, du lytter med næste gang. I mellemtiden, så følg gerne podcasten her på Instagram eller på Facebook. Og har du idéer eller kommentarer, skriv meget gerne til mig på en e-mail, der hedder henrik@denta.dk. Tak for denne gang.